Mekanisk energi og arbejde. Ordet arbejde betyder i fysik, at det er en overførelse af energi. Et fysisk arbejde, som resulterer altid i en overførsel af energi til en genstand eller et system. Kraft ensrettet med bevægelse. Når man ændrer en genstands energi, må den være udsat for en ydre påvirkning, det vil sige af en kraft fra omgivelserne. I fysik er det kraften, der udfører arbejdet. En krafts arbejde. A lig F gange S. F er ensrettet med bevægelsen. A står for arbejde, og F står for kraften. S er det stykke genstand, der bliver rykket, altså vejlængden. Hvis en kraft F påvirker en genstand, som forskydes stykket S, er kraftens arbejde A, givet ved følgende udtryk. F er ensrettet med bevægelsen, er på den måde A lig F gange S. F er modsrettet med bevægelsen, er på den måde A lig minus F gange S. Når F er skrå i forhold til bevægelsen, er det på den måde A lig plus minus F i første gange S. F1 gange S. F1 er F's komposant i bevægelsen i retning. S for SI-enheden for arbejde er Nm, som også betegnes joule. A lig joule lig N gange M. Her vil jeg gerne give et eksempel. Hvis kraften har en størrelse på 13,2 N, er ensrettet med bevægelsen, som er 79 cm, så kan vi bruge N, altså vi kan beregne den på den her måde ved at udføre arbejde. A lig 13,2 N gange 0,79 M lig 10 joule.